som nogle gange jeg havde med så. Ja, han hedder Henning. Prøv at høre, hvad han siger. Han lider af Asperger-syndromet. Det er en afart af autisme. Han har et brutalt liv, og er jo blevet mobbet systematisk igennem sin skoletid. Og det er jo simpelthen fuld af mobberi og drætteri. Det er jo totalt anderledes for ham. Jeg slet ikke finde ud af alle de ting, der foregår i skolen. Jeg er totalt roløs med. Da Christian kom til Herning, havde han ingen uddannelse. Men med god hjælp og støtte fra hans kollega Mads, begyndte Christian på det jyske musikkonservatorium og fik en uddannelse som organist og solist og med lytter topkarakterer.